Morgen. Morgen. Ja, vi gik alle sammen mod øst. Nogen, der gav første vers af i østen, stiger solen op. Jeg ville lyve, hvis jeg ikke sagde, at der var en nervositet omkring det her. Om meget kort tid, der står jeg og har Gud ved mange mand under mig, som kun kigger en vej, og det er op mod mig. Så hvis jeg står der og er i tvivl om, hvad jeg skal gøre, så bliver de også i tvivl om, hvad de skal gøre. Så det er bare t-shirt uden beret og så med jakken i armen? Ja, ja. Ville, skriv det lige inde på gruppen. Er der noget, der er særlig vigtigt for mig at lægge vægt på i det her kursus? Det er forståelsen af gentagen træning inden for de samme øvelser. Det jeg erfarer her, det er, at vi får en teoretisk lektion, og så øver det praktisk gang på gang på gang på gang. Lige næste uge skal ud og hoppe ud og flyve, og så sidder alle de her ting dybt indlejret, og så sker det nærmest helt automatisk. Det, at jeg har overindlært tingene, gør, at jeg måske kan stå i den her situation, som godt kan være lidt stresset, når man har måske 40 mand, der står og kigger på dig. Altså, så kan jeg bare gøre det. Så har jeg de ting her, så har jeg den her, hvad kan man sige, overhøjde. Ja. 10 sekunder. I dør. 1, 2, 3. Længere frem. Helt ud. Du melder af. Okay. Herr Senior-sjant, kadet Stavsholm, 48, 32, 71, anmoder om tilladelse til tårnspring nummer 2. Go! Fuck, den støj nu. Fuck, den støj nu. Ej, prøv at stoppe. Jeg prøver at stoppe. Det er min morgenmad. Jeg skal være god ved mig selv, når jeg skal hoppe ud af det der. Jeg er nervøs og vælger ikke at ville tænke sig meget over, at det skulle stå i døren. Det er sjovt lavet, at du har en hel uge, hvor det er intens træning. Mm. Og så får du lige 2 dage, hvor du kan glemme det hele, og hvor folk de tager ud og farer en fest. Jeg tænker lige så meget, det der med, at jeg har to dage, hvor man går og bliver mere og mere nervøs. Det er også svært, det der med, at man står i døren, kan kigge ned, der er ikke de der, mere end de der 400 meter ned. Og så skal man bare hoppe til. Men det kommer også an på, hvornår de sender sig i døren. For hvis du står der og kigger bare ned der, helt ud i døren, helt klar. Jeg synes, det handler om at overvinde sin egen frygt, hvis man har frygten. Og så vinde så et symbol for den frygt, man har overvundet. Hvis du er dårlig til højde og alligevel får overvundet den skræk, ja, så siger det også noget om dig selv. Altså tanken om jeg er god nok, er egentlig ikke nødvendigvis en tanke, jeg har haft så meget af. Men det er måske lige så meget tiltro til de folk omkring mig, og til de folk over mig, at de vil ikke bede mig om at gøre noget, jeg ikke vil kunne klare. En af de ting, man skal ud og arbejde med, det er jo også det der med at kunne inspirere folk til at klare ting. Godt være, at de bliver presset af tingene, men man skal give dem en idé og en motivation til, at de godt kan klare det. Okay, Joakt. Vi skal i den yderste af disse 130 spørgsmål. Hjelm på.
man skal lære at fejle, og man skal også acceptere at fejle, men man skal også have succesoplevelser. Hvis jeg kigger tilbage fra, da jeg var 2 år siden, så passede jeg ikke til at være leder. Sådan. Men jeg udviklede mig til det. Det er fandme fedt, det er det. Nøj, hvor var det fedt. Det er skært. Åh, ja. Jeg er enig. Det er overstået. Ikke solen nu, der gør skyggerne lange. I er alle sammen blevet lidt højere, efter at I har gennemført faldskærmskurset. Der skal ikke være nogen hemmelighed, at de, der går med faldskærmsvingen, uanset hvorfor, det gør de, fordi de er stolte af den. Well done. Flot gået. Tak.